Jeg hedder Helle, jeg er 58 år gammel, og jeg er frivillig gennem Samvirkende Menighedsplejer i Valby. Jeg gik ned med en depression efter mobning på arbejdspladser, og kom så på springbræt, som jo er et specielt sted for folk, der skal aktiveres, men også hvor alle har nogle psykiske problemer. Så jeg skulle ud og finde ud af, hvad kan jeg så blive. Springbræt kontaktede så frivilligcentret inde på Vesterbro, hvor der er en pragtfuld fyr, der hedder Morten, og som jeg har haft par samtaler med, så vi kunne finde ud af, hvor er det så, jeg skal hen af. Jeg er kommet til Samvirkende Menighedsplejer som besøgsven. Min motivation for at komme i gang var stor, men samtidig så var den så godt indpakket, fordi jeg ikke troede på mig selv. Den opgave, hun har i samarbejde med mig påtaget sig her, har været meget, meget relevant. Både for borgerne, men i høj grad også for hende selv, fordi hun har fundet det gamle selvværd frem igen. Når der er nogen, der kommer her og gerne vil være frivillige, så gør jeg mig meget umage for at prøve at lære dem at kende. Prøve at finde ud af noget om deres svage sider, noget om deres stærke sider. Og det er meget vigtigt for mig at signalere, at de skal være ærlige omkring, hvis der er noget, som er svært for dem. Fordi det giver mig en mulighed for at støtte op om dem og skærme dem. Og det er vigtigt, at man arbejder på at få en rigtig god relation med de frivillige, så de frivillige også ved, at man altid vil støtte dem. Jeg oplever, at Helle vokser med opgaverne. Hun får mod på flere ting. Hun bliver gladere. Hun finder en masse gamle kompetencer frem fra livets rygsæk. Og det er jo bare skønt at se. Nu sidder vi så i Samvirkende Menighedsplejershus, og jeg vil så sige, at som frivillig har jeg fået en masse sociale kontakter ud til os. Her i huset er jeg også blevet fantastisk godt modtaget, og alt det har gjort også, at jeg har fået troen på mig selv tilbage, og at der er nogen, der gider støtte og har lyst til at støtte op om mig. Og jeg har fået livsmodet tilbage, så nu prøver jeg at tage en 3. uddannelse som sundhedsservicesekretær. Og det skal jeg så søge ind til her til foråret, og håber på at komme ind der. På trods af, at jeg troede ikke, jeg skulle igennem uddannelse som 58 år. Jeg forsøger, jeg tør godt, og jeg kan godt.